Hjertet besidder sit eget indre nervesystem. Et netværk af nerver, der er så funktionelt sofistikeret, at de opnår beskrivelsen af en hjertehjerne. Med over 40.000 neuroner giver denne lille hjerne hjertet evnen til selvstændigt at sanse, behandle information, træffe beslutninger og endda demonstrere en form for indlæring og hukommelse. Hjertet kommunikerer med hjernen på 4 forskellige måder. Det foregår via nervesystemet, hormoner, pulsen og det elektromagnetiske felt. Nogle hjertetransplanterede kan opleve minder, adfærd, præferencer og vaner overføres fra donoren til modtageren. Hjertet fungerer som en antenne, der udsender et elektromagnetisk felt 360 grader rundt om kroppen. Og energifeltet kan måles minimum 1 meter uden for vores krop. Det elektromagnetiske felt ændrer sig hele tiden i forhold til vores følelsesmæssige tilstand. Hjertet kan midlertidigt ændre form ved broken heart syndrome. Broken heart er et hjertesvigt, udløst af psykisk eller fysisk stress, også kaldet en lamslået muskel. Hjertet besidder sit eget indre nervesystem. Et netværk af nerver, der er så funktionelt sofistikeret, at de opnår beskrivelsen af en hjertehjerne. Med over 40.000 neuroner giver denne lille hjerne hjertet evnen til selvstændigt at sanse, behandle information, træffe beslutninger og endda demonstrere en form for indlæring og hukommelse. Hjertet kommunikerer med hjernen på 4 forskellige måder. Det foregår via nervesystemet, hormoner, pulsen og det elektromagnetiske felt.
Nogle hjertetransplanterede kan opleve minder, adfærd, præferencer og vaner overføres fra donoren til modtageren. Hjertet fungerer som en antenne, der udsender et elektromagnetisk felt 360 grader rundt om kroppen. Og energifeltet kan måles minimum 1 meter uden for vores krop. Det elektromagnetiske felt ændrer sig hele tiden i forhold til vores følelsesmæssige tilstand. Hjertet kan midlertidigt ændre form ved broken heart syndrome. Broken heart er et hjertesvigt, udløst af psykisk eller fysisk stress, også kaldet en lamslået muskel.